I et helt år har I spurgt efter det her. Smerten vender tilbage. For i dag er det smerteleje 2022. Første person, Guldborg. Anden person, Moller. Hvem vinder smerteleje 2022? Første leg. Gives terninger i munden. Jeg har overhovedet ikke glædet mig til det her. Nej, heller ikke mig. Men vi skal bare fylde munden med isterninger i den her runde, så skal vi se, hvem der kan det længst til. Nå, jeg starter bare med at fylde min mouth. Og det må først starte, når min mund er fuld. Er du klar? Ja. 3, 2, 1. Tiden er startet. Årh, det gjorde det i mit øre! Du er helt oppe på 16 sekunder. Arh. 25. Mm. 35. Mm. 42. 45. Nu kan jeg ikke mere. For satan, mand. 46. 77 sekunder. Åh, det er fandme nederen, det der. Er du klar? Ja. 3, 2, 1. Åh. Jeg kan løbe op med det samme. Mm. Åh, det gør ondt. 27. Åh, hvor er hårdt. Åh. Åh. Nej, det gør ondt, mand. 1 minut. Åh. Og 11 millisekunder. Åh, Gulle, han fik første på. Første point går til Guldborg. Anden leg. Svirp med elastik. Det betyder, at vi skal have en elastik herinde. Og så skal vi se, hvor mange gange vi kan holde til at få smæk herinde. Og det er din tur til at starte. Ej, helt seriøst, prøv lige at kigge. Den er rød. Den er rød. Den ramte det samme sted. For helvede, mand. Au, for syvende. Au, for helvede, hvorfor? Ej, hvor er du klam, mand. Ej, jeg kan ikke flere. Jeg kan ikke flere. 7 styk. Siden af den, der har taget en guitar, så bare... Prøv lige at se det her. Altså, det er sygt. Det er sygt. Så er det jo min tur. Jeg skal bare slå 7. For satan. 1. Go! Go! 3. Hvor er det forfærdeligt! Jeg skal bare have en med, så jeg slår gejl. Au! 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 Oh, jeg får helt kuldegysning af det. Hvad sker der? Så er det jo mig igen, mand. Åh, oh, for helvede! For helvede, mand. Nej, jeg kan ikke! 10.000 likes, så laver vi en mere næste år. Jeg tror, den gør ondt. 2! 3! 4! 6! Ja, der står i det. Videre til næste runde. Andet point går til Moller. Tredje leg. Stræk armen. Og det her, det går ud på, det er, vi skal have vores arm strakt ud lige så længe vi kan. Men det er kun én gang, arm ad gangen. Vi har jo kun to arme, jo. Molle, din tid, den starter om 3, 2, 1. Nu. Se mig, jeg er en basketball. Ej, det er bare mig. Nej, det er jeg ikke. Jo, det er. Årh, det begynder fandme at blive presset der. Altså, du er også allerede på et minut.
Jeg kan ikke forklare, hvad der sker i min arm. Jamen, den gør vel bare træt. Jeg prøver at løbe den højere op. Det. Jeg kan ikke... Den er tung. Det er lige ved at ryge. Jeg kan ikke mere. Næsten 3.16, men den var på 2.14. 1, 2, 3, nu! Du skal bare tænke på, at den ikke er større end en lille bitte kattekilling. Jeg prøver seriøst at overbevise mig selv om, det kan jeg godt, det er. Så lige pludselig... Der er gået 1 minut nu. Jeg er allerede ved at give op. Du har 1.40. Ej, er jeg ikke længere? Helt ærligt. Nej, det er løgn. Jeg prøver seriøst at få bolden længere op nu. Det kan jeg ikke. Hvis du kan få den her op, så er du sej. Ja. 4 minutter. Okay. Ej, jeg kan ikke. 4 minutter og 2 sekunder. Hvor er min arm lam, mand. Gud, han vandt første point. 3, 2, 1. Start. Du har allerede gjort det i en halv minut. Nu! Det er i hvert fald noget andet med den her arm. Den føles allerede meget tungere, ja. Ja. Hvad er det, der sjovt? Det var mig, der står og stiger rundt ned i gulvet. Der sker et eller andet i min skulder, det er, det er ikke rart. Au! Jeg kan ikke mere. 4.14. Jeg gjorde det helt minut mere med min svage arm. Så du skal bare slå 4.14. 3, 2, 1, go! Hvorfor er der kun gået et halvt minut? Det er gået 30 sekunder. Jeg føler så, hvis vi har snakket, så der er gået halvanden. Find din indre ninja, og gør dig stærk. Ej, der er alt for langt. Det kan jeg ikke. Det kan jeg vitterligt ikke, det her. Det er helt seriøst mega ondt. Det er helt seriøst mega ondt. Minutter er gået. Det er alt min energi på en hel måned, jeg har brugt. Videre til runde 4. Tredje point går til Guldborg. Fjerde leg. Løg i brillen. Velkommen til løg i dykkerbrillerne. Så skal vi skære noget løg på de dykkerbrillerne, så skal vi se, hvem af os, der kan holde til det længst. Jeg er klar til at gå ind. 3, 2, 1. Nu. Yes, tiden er gået i gang. Oj, det starter med det samme. Jeg fik stukket løg ind i øjet. Ej, jeg ender med at fylde de her briller op med vand. Drukner du bare dine øjne med løgvand? Åh, det sviger bare stadigvæk. Jeg er klar om 3, 2, 1, go. Jeg kan ikke se en skid. Hold kæft, hvor er det ikke fedt, det her. Nej, vel? Det er en lortig udfordring. Ah!
Meine øgen. Min indarm er stadig mega øm. Hvor er bordet hen? Fem 31. Jeg gider ikke mere. Så 5-34, 61. Det er ikke særlig fedt. Så jeg vandt den første her i den her. Skal vi gøre det, Gulle, at vi tager dem begge to på samtidig? Okay, klar. Er du klar? Ja. Go. Ej, og jeg var lige blevet færdig. Hvad skal vi ikke gøre det samtidig, Gulle? Var det en sjov idé? Åh, for helvede, hvor har jeg løg ind i øjeæblerne. Gå nu væk. Gør det ondt. Du skal ikke skal jeg, tro, skal nej. Skal jeg tage nogle elastikker fra dem? Jeg håber, jeg har det fedt. Du husk at like og subscribe, hvis I godt kunne tænke jer at se mere af det her. Rand mig med de her skidesløg, mand. Get up? Ja. Åh, oh, ja. Yeah. Og vi går videre til den femte og sidste afgørende runde. Fjerde point går til Moller. Sidste leg. Chili. Den sidste challenge, det er det her. Det er chili. Og vi starter selvfølgelig med en. Så går vi gradvist op. Den første, der tager noget at drikke, har tabt. Skål. Ej, for hende smager ikke godt. Ej, den er så meget hvidløgagtig. Den er faktisk også ret stærk, fra start af. Skål. 2. Den smager godt. Den begynder at være rigtig spicy allerede nu. Okay, gjør lige et nyk op det der. Det smager altså bare ikke særlig pis godt. Er du klar? Ja. Nummer 4. Nummer 4. Ej, det smager bare røv. Næste. Det er 5'eren. Ja. Nummer 6. Nummer 6. Mine øjne løber fuldstændig i vand. 7. Jeg kan ikke mere. Du behøver altså ikke mere. Har jeg vundet? Ja, jeg har taget det, ikke? Nej, det var forfærdeligt. Ej, det er ikke fedt. Sidste point går til Guldborg. Guldborg er vinderen af smertelege 2022. Det var alt for smertelege i år. Hvis I godt vil se det igen næste år, så giv den her video 10.000 likes og skriv ned under, hvad vi skal gøre næste gang. Ja, tusind tak fordi I smed. Husk at like og subscribe. Gør det sammen på Gulles kanal. Køb et stykke merch på firstcrate.dk, og det gør jeg reklame for mig selv. Husk at blive medlem. Det gør jeg ved at trykke på blive medlem ned under. Så støtter mig minus 2 kroner. Tusind tak fordi I smed. Hej! Ved du hvad, vi kan konkludere ud fra ja, det her? Ja, jeg skal ud og vaske øjne. Jeg kan konkludere, at næste gang jeg skal hakke løg, så kan jeg gøre det i 7 minutter og 5 sekunder, inden jeg giver op. I er mine medlemmer, I er mine medlemmer, og jeg elsker jer. La la la.